et foredrag over titlen Professorernes Professor. Og man kan spørge sig selv, hvem er så professorernes professor? Altså et oplagt bud vil jo være, at det må være Martinus. Jeg synes jo selv, at jeg har haft mange kloge professorer i min uddannelse, al respekt for det, men jeg synes nok, at Martinus er et af de klogeste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Så man kan godt sige, at Martinus, han var ligesom niveauet over professorerne. Han var professorernes professor, men det er det ikke. Det er hans udtryk, men det er ikke hans... Han mener ikke sig selv, når han taler om professorernes professor. Hvad kunne det så være? Jeg så tænkte over, at det kunne faktisk være nogle af mine studerende, eller nogle mennesker, jeg møder i hverdagen, som nu underviser i naturvidenskab, i natur og i sundhed, sådan på et videnskabeligt grundlag, hvor opgaven er at præsentere, hvad naturvidenskaben ligesom har fundet ud af om sundhed og om natur. Og når man præsenterer det for mennesker, nogle mennesker, mange mennesker, så sker det er til det nogen, at nogen de lytter til det, og så siger de, ja, men sådan føler jeg nu ikke, at det er. Eller jeg har læst i et blad, at det er helt anderledes end det. For eksempel er der meget sådan bred naturvidenskabelig evidens for, at den sundeste kost, det er, at jo flere grønne planter du kan spise, jo bedre er det. Det er da meget bred. Det er jo ikke alting, man er enig om inden for naturvidenskab, men lige præcis det er man meget, meget enig om. Sådan. Når jeg så præsenterer det for nogen, så kigger de på mig, og så siger de, ja, men jeg tænker nu, det er godt at spise en masse kød. Eller jeg tænker nu, at stenalderkost, det er det bedste. Eller jeg tænker nu, at man skal leve af ren frugt. Eller jeg tænker, nogen siger også, at man kan leve af ren solenergi. Og sådan noget. Så det er meget forskelligt. Og så tænker jeg nogle gange, det kunne også professorernes professor, det kunne også være os selv. Det kunne være det moderne, skeptiske, intellektuelle menneske, som har gået i skole i rigtig mange år, og hørt på rigtig mange lærere, og været rigtig meget på YouTube, og læst rigtig meget på nettet, så man kan ligesom selv blive så klog, at man tænker, jeg ved egentlig nok mere end de der professorer, i hvert fald end naturvidenskaben. Jeg synes, der er en tendens i tiden, at folk har deres egen mening, deres eget syn på sagen. Sådan. Og der er det jo sjovt med at formidle naturvidenskabelig viden, at det viser sig, når man undersøger det helt nøgternt, så har folk mere tillid til filmstjerner, eller skuespillere, og det er måske det samme, eller kendte menneskers idéer om motion og kost og sundhed og sådan noget, end de har til videnskaben. Så man kan sige, professorernes professor, det er os selv, men det er det heller ikke ifølge Martinus' tænkning. Så den tredje mulighed, det er noget helt tredje, og for Martinus, der er det naturen. Sådan. Illustreret som et billede af naturen, at professorernes professor er naturen selv. Så det er en kongstanke hos Martinus, at man kan lære noget af selve naturen, hvilket står i helt modsætning til den måde, som videnskaben ofte ser på det. Jo ikke fordi, at nogen vil være uenig inden for naturvidenskaben med Martinus i, at al viden i den sidste ende kommer fra naturen. Hvor skulle den ellers komme fra? Men der er den store forskel, at for Martinus er naturen intelligent og levende og fuld af viden og indsigt. Sådan. Og sådan ser man ikke på det i den moderne videnskab. Så det, der er det spændende ved Martinus, og som vi prøver at folde ud, det er det der med, hvis man nu forestiller sig, at naturen er ens læremester, at man kan lære noget direkte af naturen. Og så kunne man måske give dem her inde i midten lidt ret og sige, kunne man ikke springe det der lag af professorer over? Sådan at man lærte direkte af naturen, i stedet for at skulle læne sig op af en eller anden professors viden. Og det tror jeg måske ligger meget i tiden, at vi gerne vil selv. Vi vil gerne selv. Og i Danmark er det en stor tendens, eller mange... Flere og flere børn bliver hjemmeundervist. Sådan. Så man kan måske tænke, at det vi får her i livet, det er også en form for hjemmeundervisning, eller privatundervisning. Du
I får i virkeligheden privat undervisning af det levende univers, og det er måske en af Martinus' allermest fascinerende tanker, synes jeg, at alt det, man oplever i hvert øjeblik, det er i virkeligheden hele universet, der fokuserer direkte på hver enkelt af os. Sådan. Det vil jeg prøve at folde ud i det her foredrag. Jeg tænkte, jeg ville starte med et tankeeksperiment, fordi nu er I jo travle mennesker, og alle mennesker er jo travle for tiden. Sådan. Så hvis vi nu accepterer Martinus' tanke, universet er levende, bevidst, meget klogt, meget kærligt, meget kraftfuldt, det vil gerne fortælle os noget, som overgår den viden, som alle professorerne har. Hvis man så laver det tankeeksperiment og siger, nu giver vi universet 5 minutter, fordi vi er alle sammen travle mennesker, men nu hører vi lige efter i 5 minutter, for at sige, hvad det universet vil sige sådan. Så er problemet måske, kan man sige, at det her, som det her billede viser, at der er jo ikke så meget, der er ikke så mange ord i det, der er ikke så mange udtryk i det, så vi har brug for en tolk. Så jeg har fået Martinus til at tolke. Jeg har taget nogle af hans pointer og siger, hvis nu lige giver universet 5 minutter, hvad vil det så være noget af det vigtigste? Og det tænker jeg den. Jeg har fået katten til at være med for den. Hun er jo en zen-mester, kan I se, eller en yoga-mester. I kan se det der fantastiske stræk. Der er altså ikke mange yoga-mestre, der kan lave det der fantastiske stræk. Men hun skal illustrere en hovedpointe hos Martinus og universet. Hvis vi giver det levende univers 5 minutter, så tænker jeg, at noget af det første, det vil sige, det var det her. Alt viser sig at være det fuldkommeneste i øjeblikket, på grund af fortiden og med henblik på fremtiden. Det er ikke noget, det skal blive. Det er noget, det allerede er i dag. De kan blot ikke se det endnu. Den dag, de kan se det, begynder solen at flamme op i deres eget indre. Det er derfor, vi har brug for Martinus som tolk mellem naturens tale, mellem livets tale og os. Sådan. Det, synes jeg, er fantastisk smukt udtryk og meget centralt i det her livets tale. Sådan. Ja. Så tænker jeg, at nu har vi ikke brugt 5 minutter endnu, så universet kan lige få lov at sige lidt mere sådan. Og det er en pointe, Martinus har med det kosmiske åndedræt, som jeg synes er meget smuk og meget sådan, på en gang meget metafysisk og på en gang meget sådan konkret og brugbar i ens eget liv. Og det er det, han kalder det kosmiske åndedræt, hvor det er sådan meget kort fortalt, beskriver Martinus, at universet, ligesom man kan trække vejret, vores egen åndedræt, der kan vi så bestemme, at vi tager lige en dyb indånding og ånder langsomt ud. Og man kan også holde vejret, hvis man vil. Men grundlæggende kan man ikke ændre på sit åndedræt. Sådan, siger Martinus, er det også med det kosmiske åndedræt, at vi alle sammen er evige væsener, og vi har et åndedræt, som er spiralkredsløbet, hvor vi ånder lys ind og lys ud og mørke ind og mørke ud. Så hele det der store, enorme udviklingsperspektiv, det går sådan set af sig selv, og det kan vi ikke gøre noget ved. Jeg kan ikke ændre på det der kosmiske åndedræt, ligesom jeg ikke kan ændre på mit eget åndedræt. Men jeg kan ændre på koloreringen, og jeg kan ændre på detaljerne, siger Martinus. Og det synes jeg er meget inspirerende, og meget smukt, og meget skarpt sagt. Sådan. Så det her billede er sådan en strandeng i juli, skal illustrere både koloreringen og detaljerne. Og det er vel det, i den sidste ende måske, som gør livet værd at leve, og som gør, at giver glæden og fokuset i livet, det er, at man fokuserer på detaljerne her og nu, og ikke har alt for travlt med at haste igennem livet, hvad vi
Jo, nogen af os i den her tid har rigtig, rigtig travlt. Sådan, man ikke rigtig når at se detaljerne. Sådan. Børn kunne jo godt finde på at fokusere på den enkelte blomst og kigge i den. Og hvis der sad et lille insekt, ville de være endnu mere fascineret af det sådan. Ja, så det er koloreringen, og det er detaljerne, vil universet gerne sige til os, tænker jeg, som det kommer an på. Og så vil jeg prøve at illustrere det med et litterært eksempel på det, fra en bog, der hedder Resten af dagen, af Ishiguro, en japansk Nobelpristager i litteratur 2017. Og det her jeg selv, det vil jeg tage det med, fordi jeg har selv lært meget af det. At det er sådan et overbliksmenneske. Overblik og hurtigt og de store linjer. Så hvis jeg skulle fortælle en historie, så vil jeg hurtigt fortælle pointen. De tre vigtigste pointer på 5 minutter. Og så lige et overblik over det. Det får man altså ikke en Nobelpris for, skal jeg hilse at sige. Det interesserer jo ikke nogen, kan man sige. Det er jo ikke interessant, vel? Men det, der er interessant, det vil jeg prøve at illustrere for, at jeg vil læse de første linjer op af den her bog. Hvordan man gør det sådan. Det synes mere... Undskyld? Ja. Og vi starter bare midt i det hele. Sådan er det jo med en bog. Man starter et eller andet sted. Det synes mere og mere sandsynligt, at jeg faktisk tager på den udflugt, der har beskæftiget mine tanker i den seneste tid. En udflugt, som jeg vel at mærke tager på alene i Mr. Faradays komfortable fort. En udflugt, der, så vidt jeg kan se, vil føre mig igennem nogle af de smukkeste landskaber i England ud vestpå, og vil betyde, at jeg er væk fra Darlington Hall i 5-6 dage. Tanken om en sådan tur opstod, må jeg straks sige, på grund af et forslag, der bestillede mig en eftermiddag for 14 dage siden af Mr. Faraday selv, mens jeg var i færd med at støve portrætbysterne i biblioteket af. Så vidt jeg husker, stod jeg faktisk på trappestien og støvede Viscount Weatherbys byste af, da min arbejdsgiver trådte ind med nogle bøger, som han øjensynligt ville sætte på plads på hylderne. Da han fik øje på mig, benyttede han lejligheden til at meddele mig, at han netop havde lagt sidste hånd på sine forberedelser til at vende tilbage til de forenede stater i cirka 5 uger i august-september. Da min arbejdsgiver havde meddelt mig dette, lagde han bøgerne på bordet, satte sig i chaiselongen og strakte benene. Så sagde han, i det han kiggede op på mig, ved I hvad, Stevens? Jeg forventer ikke, at de skal sidde og kukkelure her i huset hele tiden, mens jeg er borte. Hvorfor ikke tage bilen og køre et eller andet sted hen i nogle dage? De ser ud, som om de kunne trænge til en lille ferie. Så kan man spørge sig selv, hvorfor giver det en Nobelpris? Sådan. Og det tror jeg, det gør, fordi det er koloreringen og detaljerne. Det handler om en butler, som har sådan et ret med al respekt. Måske kedeligt liv, men han beskriver, når han beskriver det, forfatteren, så er det ikke kedeligt, så er det koloreringen og sådan noget. Og det kan man måske også sige om vores liv. Det er måske, det behøver måske ikke være de store, fantastiske oplevelser, men det er detaljerne, der gør hele forskellen i sådan. Ja, sådan. Det var sådan den underholdende del af det. Nu er det jo ikke underholdning alt sammen. Det er jo også en læreanstalt, det her. Hvis nogen skulle være i tvivl om at tænke, hvad laver jeg her? Hvad er det her for et sted? Hvis universet skulle komme med et svar på det, så vil jeg sige, at det var det her. Alt er læresætninger, er en af Martinus' hovedpointer. Sådan. Vi lærer først og fremmest af vores egne erfaringer, ikke primært af teorier. Det kan man spørge, om det kommer bag på nogen. Det kommer i høj grad bag på nogen. Masser af moderne didaktisk forskning, forskning i læring, hvordan skal man lære noget, der tænker man, det her, det må kunne gøres mere effektivt, altså end af egne erfaringer. Vi må have nogle teorier, vi må have nogle PowerPoint, vi må have nogle videoer, vi
Det skal være noget med IT, selvfølgelig. Nu om dagen, hvordan kan man mere effektivt gøre tingene? Kan man ikke springe det der over, at man selv skal gøre sin egen erfaring? Altså børnene i skolerne, det kan jo ikke passe, at de skal bruge så lang tid på det, vi man kunne springe noget over og komme hurtigere derudad, så vi kan komme i konkurrence med kineserne på det globale marked. Sådan. Martinus mener ikke, det er sådan. Det er vores egne erfaringer, vi lærer af. Og han har en meget interessant billede, hvor han beskriver et tomrum. Hvis man forestiller sig et menneske, der har nogle erfaringer, og et andet menneske, der gerne vil lære menneske nummer et noget, så er det faktisk muligt, siger Martinus, hvis man nogenlunde har de samme mængder af erfaringer. Det behøver ikke være præcis de samme erfaringer, men her har man gjort sig nogle erfaringer på et område, og her har man gjort sig nogle erfaringer på et andet område. Så kan man ligesom overføre viden til hinanden, hvor man kan sige, nå ja, jamen det kan jeg godt se. Jeg, ud fra mine erfaringer kan jeg godt forstå det, du siger. Men der kan også være tomrum, siger Martinus, som er jo, hvor man ikke kan overføre viden over det tomrum. Og det tomrum, det kender jeg som lærer godt. Jeg ved ikke, om I kender det i jeres liv, men jeg kender det godt. Man kan se det i øjnene på nogle af dem, og nogle gange underviser. Der er helt tomt. Så det kan jo skyldes af andre ting. Det er slet ikke for det. Men nogle gange så kan det simpelthen godt være det der med, at man kan ikke forbinde det med noget. Man forklarer en hel masse ting. Ja. Nej. Nej. Det kender jeg ikke. Sådan. Og det er jo egentlig fair nok, synes jeg. At vi lærer af vores egne erfaringer, som Martinus understreger. Det er derfor, at ting tager tid i universet. Det tager langsomt, skridt for skridt, igennem hårde, fine udviklingstrin. Martinus kan godt lide ordet hårde, fine. Jeg bruger han flere gange i sin udviklingsteori at beskrive, hvordan går tingene. Det går med hårde, fine udviklingstrin. Det er altså ikke ret meget, har jeg tænkt over. Altså hårde, fine. Det er virkelig ikke. Det er virkelig ikke ret meget. Sådan. Det kan godt være lidt skuffende. Man tænker, nej, kan vi ikke gøre det hurtigere og effektivere og sådan. Men der kan man måske sige, hvis Martinus viser tilbage til erfaringen og virkeligheden, så går det oftest med hårde, fine skridt. Vil jeg gerne hilse at sige fra mit eget vedkommende, og lære noget kan godt være med hårde, fine trin. Og med al respekt, nogle af dem, jeg underviser, det kan også godt være hårde, fine trin. Sådan. Ja, yeah. Og så siger han jo også i det her med professorernes professor, at naturen er den store lærermester. Man lærer ved at efterligne naturen. Og mere generelt kan man sige, at man lærer igennem at efterligne andre mennesker eller naturen. Så kan man spørge, er der nogen grund til at tro, at Martinus har ret i det? Kan videnskaben støtte det? Og det her punkt kan videnskaben i høj grad støtte, fordi vi har noget i vores hjerne, der hedder spejlneuroner. Mennesker, også mennesker, vi er sådan bygget, at vi har spejlneuroner. Og det betyder, at, og det er jo en meget behagelig og praktisk læringsteori, for det betyder, at man kan placere hænderne solidt i lommen, og så kan man læne sig godt tilbage, eller op af noget, og så kan man kigge på nogen, der gør et eller andet, danser, eller laver noget håndværk, et eller andet, så kan man bare kigge på det. Det kan børn gøre. Det gjorde de før i tiden. Det gør de ikke så meget nu. Men det har været sådan en traditionel måde at lære på, at børn kigger på de voksne. Og de gør ikke noget. De kigger bare. Men deres hjerne gør noget. Og så kan man se, med moderne forskning, kan man måle på hjernens aktivitet, og så kan man se, at den hjerne gør det samme. Som dem. Altså hjernen spejler, helt bogstaveligt, så spejler den det, som de voksne for eksempel gør. Og så betyder det, at børnene kan tage hænderne op af lommen og gå ud på scenen, og så gøre næsten det, de voksne gør. Ikke helt vel, man skal øve sig i det jo, men næsten sådan. Og det illustrerer meget godt det, Martinus' pointe med det her, hvis naturen er den store professor, der lærer os alting, så lærer vi noget af efterligne og prøve at gøre, som naturen gør. Ja, så det var måske lidt mere end 5 minutter, men det var det for at illustrere det der, hvis man skulle sige sådan lidt kort, så er det det der med, at alting er præcis, som det skal være,
og alting er læresætninger, og det kommer ind på det der detaljerne og koloreringen. Yes. Det var den anden vej, tror jeg. Hov. Ja. Det er det med den langsomme lære. Ja. Det der. Det kunne man også sige, var ligesom, hvis man skal sige, hvad handler det her foredrag om i en sætning, så kan det være den her sætning. Verdens altet er et levende væsens kærlighedsmanifestation. Undervisning og underholdning, personligt stilet eller rettet mod hvert enkelt levende væsen i tilværelsen. Sådan. Så det med professorernes professor kan lyde sådan lidt tørt, det er der altså ikke. Den der overprofessor, selv det levende univers, er ikke spor tør, men meget kærlig og meget underholdende. Og så er der altså også meget undervisning i det. Og en tolkning på det her kunne så være, at når naturen lærer os noget, og man synes, det her, det er ikke så rart. Det er jo ikke altid rart at gå i skole. Det kan være ubehageligt eller direkte smertefuldt at gå i livets skole, sådan. Hvordan skal man så forstå det? Så kan man sige, det er undervisning. Det her ubehagelige, som jeg oplever nu, kan man så sige, det synes jeg ikke, det oplever jeg altså ikke som et kærtegn. Jeg oplever det heller ikke som underholdende. Jeg synes ikke, det er særlig underholdende. Lige det, man er udsat for eksempel, hvad er det så? Jamen, så må det være den tredje ting, så må det være undervisningen. At livet underviser en og lærer en noget, som godt kan gå lidt langsomt. Det kan godt være, at det tager noget tid, inden man lærer pointen. Til gengæld, i det øjeblik, man så har lært pointen, så ændrer, om man så må sige, oplevelsen eller karmaen ændrer sig i det. Sådan. For så har man lært pointen. Så livet er ikke sådan, at det bliver ved og ved. Og det kan nogle gange, når man går i skole og er elev, kan man nogle gange godt synes, at det har læreren sagt. Nu har jeg hørt, at 2 plus 2 er 4, og differentialregning og den spanske borgerkrig, det har jeg virkelig hørt. Så nu behøver man ikke høre det igen og igen. Universet er ikke på den måde. Universet holder op, ligesom kan man sige, når man har forstået pointen i undervisning. Og ellers kan vi se, rigtig meget af det er underholdning og er det der kærtegn. Og det synes jeg er en meget smuk sætning. Sådan. Og det dybt fascinerende er, at det er individuelt. Det er jo meget op i tiden. Der er ikke så mange, der bryder sig om at blive masseundervist og set som en masse, eller en type, eller en gruppe. Vi kan godt lide, at vi bliver set som individer, og vi bliver undervist enkeltvis, hvilket jo kan være svært. Hvordan skal man gøre det i en moderne skole? Universet gør det. Hele tiden er det altid rettet direkte mod det enkelte levende væsen. Ja. Det vil vi prøve at udforske lidt mere. Så jeg vil prøve at sige lidt om professorens korrespondance. Kursus, det er det vigtigste. For det starter vi med sådan. Så vil jeg sige noget om åndsvidenskabens omvendte matematik, som jeg også tror, vi når noget af. Og så når vi måske lidt af det der lærlingens laboratorieøvelser. Men ingen stress. Vi gider ikke stresse igennem, så vi tager det stille og roligt og får en ende af, hvad der er vigtigst. Og det er professorens korrespondancekursus. Så det skal I have først. Og jeg vil prøve at illustrere det på den der måde, at man nogle gange bruger filosofi som en trøst. Hvordan kan det at læse filosofi eller læse det, Martinus skriver, hvordan kan det være en trøst, en hjælp, en inspiration? Og jeg har tænkt at prøve at vinkle det på den her måde, som er min vinkling af det. Kunne man forestille sig, sådan rent teoretisk i hvert fald, at du tager fuldstændig fejl i din forståelse af, hvad mennesket, livet og universet er? Og at det måske ville være en stor trøst, en stor glæde, at du tog så fuldstændigt fejl, og i virkeligheden viser sig at være helt anderledes, end du gik og indbildte dig. Og det er jo lidt strengt at sige det til jer. Det er så også henvendt til mig selv.
skal jeg sige, da jeg sad og tænkte over det. Fordi Martinus' tanker er jo meget, meget optimistiske. Det er et meget optimistisk verdensbillede. Og jeg er egentlig ikke en naturoptimist. Jeg tænker, det går nok galt. Det er ikke gået galt endnu, men lige om lidt, så går det nok galt. På en eller anden måde, sådan har jeg opdaget. Sådan. Så for mig kunne det godt være den der trøst, at man kunne tænke sig, jamen det kunne godt være, at jeg tog fejl i det. Ligesom dem her inde på midten, de tror ikke, at de tager fejl. Det moderne menneske er meget sikker på. Jeg har læst en bog, og her står der, at man skal spise stenalderkost. Men det kunne godt være, at du tog fejl, siger jeg så som lærer. Sådan. Og så det måske siger universet også til mig. Måske tager du fejl. Og det synes jeg måske også, en sted, man kunne starte med at udfolde Martinus' verdensbillede, det var også, hvem er målgruppen? Målgruppen er måske ikke folk, som er helt sikre på, hvordan mennesket, livet og universet er. For det findes der folk, der ved. Man kan bare komme til et middagsselskab nogle gange og snakke med folk, og så, men hvad tænker du så om livet, universet? Og så siger folk måske et eller andet, som de i hvert fald lyder som om, det er de meget sikre på. Sådan er det. Jamen, det handler bare om. Og det er ikke andet end. Og i virkeligheden så er det jo bare, og sådan. Det skal de have lov at være i fred med. Kan man sige, det må man gerne. Jeg siger, der er et verdensbillede. Både for mig og for Martinus og for et levende univers, så er man velkommen til at have sit helt eget syn på det. Men hvis man nu forestiller sig, at man tog fejl, og det i virkeligheden var meget bedre, end man i sin vildeste fantasi kunne forestille sig. Det synes jeg er den vinkel, jeg gerne vil lægge på det sådan. Og man kan også sige rent videnskabsteoretisk, så er det, hvis man skal angribe Martinus' tanker sådan videnskabsteoretisk, så kan man så sige, at der er en måde at gøre det på, som hedder, at man prøver at bekræfte det. Hvis man har en teori, så prøver man at få den bekræftet. Man søger rundt omkring og finder nogle ting, nogle kendsgerninger, nogle fakta, nogle oplevelser, som bekræfter, det her det er rigtigt. Og sådan fungerer meget videnskab, og sådan fungerer meget af vores eget liv, tænker jeg. Men den stærkeste videnskabsteori, den stærkeste måde at søge om sandhed og virkelighed på, det er faktisk, at man prøver at falsificere det. Det er en filosof, der hedder Karl Popper. Karl Popper, der har fremført det, falsificeringen. At jeg håber, at Martinus har ret. Jeg vil satse alle mine penge på, alle mine sparepenge på, hvis man kunne det. Hvem har mest ret her i om, hvad livet og universet er? Der vil jeg satse alt på Martinus, men jeg tvivler jo på det. Og det er det gode ved den der falsificering, at man ligesom kommer til at prøve at sige, jeg ved, om det er noget rigtigt, det her. Og hvis det så viser sig at være rigtigt, på trods af, at man tvivler. I stedet for at søge bekræftelser som herovre, så tvivler man måske af natur som mig, eller af andre grunde, og så viser det sig alligevel, det er rigtigt. Så står man langt stærkere videnskabsteoretisk, end hvis man havde prøvet at finde noget, som bekræftede det. Ja, så det skal vi prøve at udforske lidt i det her korrespondancekursus. Professorens korrespondancekursus. Og det skulle jeg så illustrere med et eller andet. Og jeg tænkte, det skulle være et naturbillede. Nu det var, professoren er jo naturen. Og så valgte jeg det her billede. Sådan, fordi jeg synes, det var pænt. Og man kan så sige lidt tilfældigt. Og det skulle gå lidt hurtigt. Og videre til det næste. Men apropos detaljer og kolorering, så kan man til at sidde og kigge på det og snakke med nogen om det. Og så snakkede vi om, jamen sådan en blomst der, den er jo gul. Gul for det rigtige menneskerige, sådan. Gul for en sol. Det er ligesom en antenne, som måske er rettet mod universet. Sådan. Den retter ligesom sig mod universet. Så måske kunne det være et mere passende billede, end jeg egentlig havde forestillet mig. For korrespondancen går jo ud på, at livet er en korrespondance. Vi er hele tiden i korrespondance med det levende univers. Sådan. Og hvad er det så, man kan lære af det kursus?
Ja, der har Martinus et, jeg synes, det er meget smukt og inspirerende billede i starten af livets bog, hvor han jo gør rede for, at livets bog er jo skrevet åbent for alle interesserede. Det er det apropos målgruppe. Det kunne være folk, der måske ikke var fuldstændig sikre på, at de selv havde ret i deres tolkning af universet, eller ikke var sikre på, at marxismen eller liberal kapitalisme havde ret, eller hvad der nu ellers havde, der kunne have ret. Man tænkte, det kunne godt være, jeg er egentlig åben. Hvad kunne det være? Så beskriver Martinus meget smukt, synes jeg, apropos korrespondance. Hvordan kan jeg vide, at jeg er i den rette korrespondance, at det rette sted hen? Det siger han ved, at man kan mærke de her seks strømme, kendetegnet på den for dig rette kilde til inspiration, er lige med de her seks strømme. En strøm af varme, en strøm af livskraft, en strøm af idéer, en strøm af længsel, efter at repræsentere en større fuldkommenhed, en strøm af håb i forhold til forsynet, og en strøm af guddommelig tilfredshed. Der, hvor man kan mærke en eller flere af de her strømme, og kun der, skriver Martinus, er der håb om, at man kan mærke de første spæde tendenser til at forstå, at universet er et levende væsen, som hele tiden kommunikerer med os. Altså, vil jeg mærke hele tiden, altså ikke om søndagen, ikke når jeg sidder her og hører et foredrag, ikke når jeg er særlig højtideligt stemte og prøver at bede eller meditere, men hele tiden, altid sådan. For at komme i kontakt med det, så skal man være, hvor de her strømme er. Sådan. Og det synes jeg er meget konkret. Så kan I jo gå ud og prøve, hvad I synes. Men jeg synes, det kan man da godt mærke. Kan man mærke, om det, Martinus skriver, har noget med virkeligheden at gøre? Ja, man kan da godt mærke, om man føler varme ved noget. Det kunne jo være, at nogen sad og følte varme ved det her foredrag. Det kunne også være, at nogen ikke gjorde. Eller livskraft, eller idéer, eller længsel, eller sådan. Det synes jeg er meget, meget konkret. Og igen, det er det her individuelle. Altså, det er ikke sådan, at det her skal passe til alle. Nu skal vi trække noget ned over hovedet på alle, og sådan er det. Næh, mærk efter, om det passer til dig. Og hvis ikke, siger Martinus, så er der meget andet. Så kan man bare vælge et eller andet, som bedre passer til en. Og det synes jeg er meget, meget smukt sagt. Ja. Ja, jeg vil sige et par pointe mere ved den her, ved det her power, ved det her billede. Ja, man kan sige, at når det nu er sådan med det der, at universet hele tiden henvender os til med kærtegn og undervisning og underholdning, og det er personligt rettet mod hver enkelt er, så kan man måske sige, at der er grund til at tage sine oplevelser personligt. Nogle gange siger man jo til folk, du skal ikke tage det så personligt. Det er ikke så personligt ment. Jo, det er. Det er altid personligt ment. Det kan godt være, at jeg ikke mente det personligt, eller hun ikke gjorde. Universet mente det personligt. Det var rettet til dig. Det var lige præcis rettet til dig i den her situation. Så tag det endelig personligt, det her liv. Men tag det ikke, men lad nu være med at være martyr. Altså nu citerer jeg universet her. Lad nu være med at være martyr. Og jeg citerer også universets tale til mig selv. Lad nu være med at tænke i offer og martyrtanker. For det er ikke sandt, og det er ikke sundt, siger Martinus, siger universet. Sådan. Så det er en af pointerne. Martinus siger også, at livets bog på en måde er en guidebog. Den leder den interesserede. Igen, er man interesseret i det her, føler man helt bogstaveligt talt noget for det, så leder den interesserede til forståelse af det daglige livs oplevelser, som en særlig tilpasset korrespondance med universet. Så har jeg tænkt over, hvorfor bruger han ordet korrespondance? Og det må være en tolkning. Men jeg tolker det på den måde, at Martinus jo for eksempel siger, at man kan bruge du, som er i himlene, hvis man gerne vil kommunikere med det levende univers, så har det jo et navn.
universet er et levende væsen, ligesom vi er levende væsener. Så man kan kommunikere med du, som er i himlene, er universets navn sådan. Og så er det jo nogle gange, at hvorfor så korrespondance? Jeg korresponderer så med du, som er i himlen. Her står jeg. Og så er der universet udenom. Og så korresponderer jeg med universet. Men hvorfor korrespondance? Jamen det kunne være, tænker jeg, fordi der er en forsinkelse. Ligesom i en korrespondance med breve i gamle dage. Man sendte et brev, og så gik der noget tid, inden det kom frem. Og selv med mail kan der jo være sådan en det er jo en forsinkelse. Jeg skriver noget, og så svarer min chef tilbage. Og så skriver jeg noget igen, og så svarer han igen. Og så skriver jeg lidt frem og tilbage på den måde der. Så der er nogle forsinkelser i det. Og Martinus beskriver jo også sådan, at man kan henvende sig til du, som er i himlen ind i sig selv. Og så får man et svar derudfra. Ofte lidt forsinket, men ikke altid. Svaret kan være øjeblikkeligt og umiddelbart, beskriver han jo også. Men min tolkning vil være ofte, så spekulerer man måske over et eller andet, eller søger efter inspiration, eller en ny vej, eller et eller andet, så kan man pludselig møde et menneske dagen efter. Eller næste weekend, eller næste år, kan det jo nogle gange. Universet har måske nogle gange god tid. Men så kan det være den der korrespondance, at der er en form for forsinkelse i det sådan. Ja, i hvert fald synes jeg, det er et smukt ord, at vi korresponderer med universet sådan. Ja. Så vil jeg prøve at sige lidt om matematikken i det. Jeg vil prøve at illustrere Martinus' matematik, eller universets matematik. Og jeg tænkte over, hvordan man skal illustrere det. Så det skulle være ud fra den der, at det er sådan en form for omvendt matematik, som vi vil bruge på de der to livsmysteriers løsning og den allerhøjeste formel. Og jeg ved ikke, hvordan I havde det med matematik i skolen, men jeg synes, det var kedeligt. Sådan. Det er jo en smagssag, men jeg synes ikke, det var sådan særligt spændende. Men man kan sige, at Martinus bruger også matematik på en god måde, en interessant måde. Synes jeg, hans måde at gøre det, synes jeg er dybt fascinerende. Så jeg vil prøve at illustrere en lille smagsprøve på det. Ikke at vi skal fortabe os i det, fordi det er jo sådan nogle meget kompliceret matematik, kan man sige. Jeg vil gerne prøve at illustrere nogle af pointerne. Ud fra det her. Sådan. Som er det, han kalder for livsmysteriets løsning. Der er også sådan et oplysningens symbol. Martinus beskriver med det her symbol, hvis man sætter sig ned og mediterer over det, i betydningen, man prøver at læse det her, forstå det, hvad er det, han mener, hvad er det, universet siger til mig, jamen så ændrer det så meget, at man ikke vil være det samme menneske før og efter, man har forstået det. Så på den måde ligger der en stor kraft i den matematiske forståelse af universet. Sådan. For det er jo sådan, at Martinus henvender sig til sådan nogen som os, som jo er blinde. Vi er kosmisk set blinde. Vi kan ikke se det, han kan se. Martinus har ikke grebet ud af det blå. Han har jo set tingene i det levende univers, og så har han beskrevet dem med sine egne ord for os. Vi kan jo ikke se noget. Men vi kan tænke. Så vi kan prøve at tænke de her tanke efter. Så åndsvidenskabens omvendte matematik er ligesom, at man regner baglæns af universet, siger, nu får du løsningen. Og så må du prøve at regne efter, baseret på dine egne erfaringer og din egen intelligens. Ja, og så vil jeg bare plukke nogle eksempler ud fra det her, som jeg synes illustrerer, hvor stor en matematiker Martinus er, hvor matematisk smukt det er det her. Det her orange hele vejen rundt, det er mørket. Det er mørket i livet, alt det ubehagelige ved livet, det smertefulde, lidelserne er baggrunden for det hele. Og det er jo på den baggrund, at man kan se den her flammende gul
grønne sol. Som Martinus et sted forklarer, som det er livsmysteriets løsning, solopgangen. Det er solopgangen. Den sol, der går op inde i ens indre, når man indser livsmysteriets løsning. Og så er der altså et før og et efter, man ændrer sig selv. Selv rent teoretisk. Fordi for de fleste af os kan vi ikke opleve det her direkte, men vi kan opleve det teoretisk. Og det er også en form for solopgang, at den her store flammende sol står op inden i os, og får os til at se helt anderledes på livet, end det der mørke. For der er folk, der vil sige, jamen se nu tingene i øjnene, se nu i øjnene, hvor hårdt livet kan være, og hvor uretfærdigt det kan være, og hvor mange mennesker, der lider. Og så siger Martinus egentlig, ja, det er rigtigt. Men det er ikke hele sandheden. Og du, hvis vi illustrerer sandhedssøgeren, kan man sige, det er den, Martinus taler, Martinus' målgruppe er den udviklede sandhedssøger. Som man kunne sige, var dem, jeg prøvede at beskrive før, der kunne sige, det kan godt være, at jeg tog fejl. Jeg er sådan set åben over, at jeg tager fejl. Martinus eller universet, kan man sige, måske er det i virkeligheden helt anderledes. Og det er det virkelig helt anderledes. For hvis vi går ned til det her, så forklarer Martinus, hvad et levende væsen er. Og det vil jeg bare give en smagsprøve på den der storslåede matematik. Et levende væsen er tre ting. Trekanten her illustrerer et jeg. Solen udenom illustrerer en organisme. Og den her stråle, korsformet stråleglans, det illustrerer, skriver han her, manifestationen. Det synes jeg er absolut genialt, at vi oplever jo os selv som et jeg, et centrum. En centrums fornemmelse, som alting er udenom. Vi har alle sammen en organisme. Og så er vi, siger Martinus her, også vores manifestationer. Jeg er mine manifestationer. Det kan godt være lidt hårdt jo, hvis man er i showbiz eller en eller anden branche, hvor man skal præstere noget. Så er nogle gange nogen, der er sådan i min alder, siger sådan lidt bitter, ja, jamen man er lige så god som sin sidste præstation. Hvis den næste og den næste og den næste ikke er ret gode, så tror jeg, vi siger tak, Pedersen. Tak for nu. Måske er det på tide med en tidlig pensionering. Der er sikkert andre folk, der kan gøre det bedre. Det kan være hårdt, som det er, at man er sine præstationer, manifestationer. Men jeg synes også, at det er det der rigtige. Det er vi jo. Altså, vi er jo det, vi gør. Vi klæder os jo på, og vi siger nogle ting, og vi gør noget, og vi er de der ord, vi siger, og alt det. Måske har vi bygget et hus, eller lavet en have, eller malet nogle malerier. Det er der også os. Men det er ikke hele sandheden, vel? Og der er også noget inde i os, som er fuldstændig urokkeligt og urørligt af alt det, vi gør. Så det er spændingsfeltet. Jeg er det, jeg laver. Selvfølgelig er jeg det. Men det er også noget, der er fuldstændig hævet over og uafhængigt af det, jeg gør. Og det hele hænger sammen. Matematisk meget smukt. Så har Martinus også videre i den her, som skal illustrere jeg og det. Og her siger han, at vi er ligesom centralt i livsmysteriets løsning. Det er jeg og det. Og så kan man så sige, nå, var det det? Var det livsmysteriets løsning? Tænk engang, det er jeg, og så er der det. Fantastisk. Men det er jo fantastisk, hvis man tænker det efter. Fordi han argumenterer for, at det er centrum i det. Det er identitetsfølelsen. Det er, at jeg står over for noget det. Og det er så det levende univers her. Men det er jo grundlaget for livsmysteriets løsning. Her står jeg over for det levende univers. Sådan. Og så er der ovenikøbet sådan, for at tage en sidste pointe, som illustreres med den her, at alt det her er smukt og godt, og det er underholdende, og det er kærtegn. Og så er der det der med, at man skal lære en hel masse, som ikke altid er så rart. Men det er matematisk smukt, og det går op i en højere enhed alt sammen. Sådan. Så det var bare en smagsprøve på Martinus' omvendte matematik. Men jeg kunne ikke helt lade være med at tage en mere. Sådan.
Men her siger han, den dag de helt forstår disse 12 grundfacitter, vil de få fred og harmoni i deres sind. Naturligvis kan de ikke forstå dem fuldt ud igennem det foredrag. De må øve dem på at have deres tanker forbundet med naturen. Derigennem vil de komme til at opleve disse ting som sandhed. Så det er for at koble til dagens tema og til ugens tema i naturen som lærermester. Jamen det kommer vi til at opleve, hvis vi har vores tanker forbundet med naturen. Så vil jeg sige noget om et andet. En anden matematisk, et eksempel på åndsvidenskabens omvendte matematik. Og det er flagets struktur, hvor Martinus skriver meget interessant, at det der, det er den allerhøjeste formel for alt, hvad der er. For alt, hvad der vil komme. Og for alt, hvad der har været. Eller det er den matematiske formel for den guddommelige verdensplan. Og så tænker sådan en som mig, nej, hvor spændende. Hvad skriver han så mere om det? Ikke noget. Så det må jo igen komme an på en tolkning. Så nu er det min tolkning. Hvad mener han med, han siger? Hvad mener han med en formel? Og jeg synes, formler er interessant. Og det igen er på, hvordan man lærer noget. Også på baggrund af kontraster. Da jeg gik i gymnasiet, så tog det mig rigtig lang tid at knække koden. Fordi jeg havde forvildet mig ind på sådan en naturvidenskabelig linje, hvor man skulle have fysik og matematik og sådan nogle ting der. Og jeg troede, at det der fysik, det handlede om at forstå tingene. Ligesom at skulle tænke dem igennem og forstå, hvordan kan det være med atomer og molekyler. Det var meget, meget kompliceret, synes jeg. Det havde jeg meget svært ved. Og nogle, de havde meget nemt ved det. De fik høje karakterer, og det gik så godt, og læreren var tilfreds med dem. Derimod, jeg fik mine fysikrapporter tilbage i hovedet igen. Det må du gøre om, skrev han. Det her, det duer overhovedet ikke. Og så langsomt, endelig lærte jeg, det er formelsamlingen. Det handler jo om, det de andre havde knækket koden, det var, at de stod op i formelsamlingen. Man skal bare finde den rigtige formel. Det handler ikke om at sådan regne ud på den måde. Og måske gør det heller ikke med universet, at man skal stå her i midten og sige, kan jeg vide, hvem er jeg, og hvad er virkeligheden, og hvad går det alt sammen ud på? Lad mig se, og på den anden side. Det er ikke det, der opgaven vil. Vi har fået løsningen. Og så kan man ligesom formen af den her, og så kan man regne baglæns. Ligesom i gymnasiet, man skulle bare finde den rigtige form. Det kan tage lang tid for nogen af os. Sådan. Nå, men hvis det her er en formel, hvad kan man så regne ud med den? Fordi en formel kan jo regne ting ud. Ja, man kan så sige, at formlen siger, at alting er energi. Illustreret ved de her farver, som er Martinus' grundenergi. Så hvis det her er en formel, hvis du står over for et eller andet fænomen i virkeligheden, en plante. Hvad er en plante? Det er et spørgsmål om energier. Man tager ret meget af den her energi. Men de andre er der også, og så laver man, om man så må sige, en plante. Hvad er en plante ellers? En plante er også et levende væsen. Vi kan genkende trekanten. Sådan. Og hvad er det nu, læresætningen er med de her planter? Det er altid fuldkomment. Alt er i øjeblikket fuldkomment. Det siger formlen. Så kan man kigge på andre fænomener i tilværelsen, politiske partier. Så kan man selv indsætte Socialdemokratiet, Liberal Alliance, hvad man nu vil, De Grønne i Tyskland, et eller andet. Hvad er det for et fænomen? Hvordan skal man forstå et politisk parti? Det er en sammensætning af energier. Nogle lægger måske vægt på det traditionelle, instinktive, konservative, så nogle lægger vægt på de store visioner. For eksempel, nogle lægger vægt på, at vi alle sammen skal være gode mennesker, vi skal være kærlige ved hinanden, det er jo det, det handler om. Altså et eller andet sådan. Ja. Så på den måde kan man måske godt sige, at det her flag hele tiden viser os formlen, at man kan forstå ting på den måde. Og så synes jeg også, det viser måske det aller største fase, det er, at det ser smukt ud. Jeg synes, det der er smukt. Og det er matematisk fuldkomment og smukt. Sådan. Og sådan er det med alting for den her professorernes professor. Naturen får alting til at gå matematisk smukt og fuldkomment op.
illustreret ved det her billede. Sådan. Det er jo ikke altid, det opleves sådan. Så jeg har taget et par laboratorieøvelser med til sidst, som jeg vil skitsere for jer. Sådan. Og det meget korte princip for professorernes professor, det er, at du starter med A, så går du videre til B, og så ender du ved C, og så har du lært det, og så starter du med noget andet, med A og B og C. Sådan, sådan går det gennem A-viden, B-viden og C-viden. Man har interesse for noget, man øver sig i noget, og til sidst så mestrer man det. Ja. Martinus siger i det her citat, vi må komme til at forstå, at vi ikke kan lave andre mennesker om, men naturen er ved at lave alle mennesker om. Ved at se naturens planer og hensigter, kan vi komme i harmoni med disse, og således hjælpe naturen med at lave os selv om. Det er det, der er meningen. Da jeg første gang læste det her, så læste jeg det som, det er smart, fordi hvis jeg kan se naturens planer og hensigter, så kan jeg bedre lave, arbejde med at lave andre mennesker om, hvilket jo også er mit arbejde, og det går vildt godt, som lærer, kan man sige. Men det er ikke meningen, vel? Det er naturen, der gør det. Naturen er ved at lave alle mennesker om. Men vi kan lære at forstå, at vi kan ikke lave dem om. Men der er en, vi kan lave om. Og det er os selv. Og det vil jeg komme med et eksempel på. Vi kan hjælpe naturen, vi kan hjælpe professorernes professor med at lave os selv om. De andre, det tager naturen sig selv af. Det synes jeg da egentlig kan være en lettelse. Så det er ikke mig, der behøver at lave alle de studerende om, og sådan noget, og alle andre mennesker om, og lave socialdemokraterne og liberalisterne og de konservative om. Det behøver jeg ikke tage mig af. Det gør naturen. Men jeg kan tage mig lidt af at prøve at lave mig selv om. Der er måske muligvis enkelte forbedringsforslag der. Og et eksempel, vi har nævnt på det, det er, at et interessant eksempel, det er, Martinus anbefaler jo meget det med bøn og meditation. At man kan korrespondere med det levende univers. Det er ligesom bønnen. Bønnen fører den sidste ende til, at man oplever en levende samtale, en daglig levende samtale med universet, som faktisk, med al respekt, er mere interessant end tale med hver enkelt af jer, eller det enkelte levende væsen. Skriver han jo, som jeg synes er dybt interessant. Nå, man kan så også meditere. Og Martinus har et men med meditation. Meditation, siger han, er en af de vigtigste støttefaktorer på vejen mod lyset. Men der er en livsfarlig meditation, og så er der en fuldkommen meditation. Og det vil jeg lige illustrere for jer til sidst, som et eksempel på, hvorfor nogle laboratorieøvelser kunne man lave, eller hvad kunne man gøre for ligesom at arbejde med sådan. Så først så tager vi, hvad man ikke skal gøre. Og Martinus skriver meget klart, at livsfarlig meditation, det er dagligt at sætte sig i enrum for at forme sine tanker meget smukke, kærlige og humane. Ikke at anbefale, det er livsfarligt, siger han. Det kan ødelægge det her liv, og man kan blive sindssyg af det, og man kan have betydelige gener af det i næste liv. Er det ikke utroligt? Fordi mange vil jo sige, det er der vejen frem. Hvis jeg nu gerne vil hjælpe universet, jeg anerkender, at jeg kunne godt have enkelte steder, hvor jeg kunne forbedres lidt. Det er jeg med på. Det anerkender jeg. Så kunne jeg jo sidde og tænke meget smukt, kærligt og humant. Nej, det er ikke at anbefale. Det, der er anbefalet, det er det her. Dagligt at sætte sig i indrum for at meditere over sætningerne i bønnen Fader vor. Som meditationsobjekter. Martinus anbefaler ikke at meditere på vejrtrækningen, eller på et lys, eller på et smukt billede. Han anbefaler at meditere på de enkelte sætninger i Fader vor, som man så siger giver et højere tankeklima. Man kommer at læse lettere og lyser igennem besværlighederne, og man kommer til at lyse for sine omgivelser. Sådan. Så det er et meget stort og interessant område, jeg bare vil give jer en appetitvækker på. Sådan. Og det er jo illustreret med det her, kan man sige, både bøn og meditation,
at vi har en indre organisk forbindelse til det levende univers. Så det der med professorernes professor er ikke specielt fjern for os. Og det er ikke noget, vi sådan skal bygge. Selvfølgelig skal vi træne det op og øve os i det, men vi har en organisk forbindelse, siger Martinus. Hallo, du har en forbindelse, så brug den. Den fungerer rent faktisk, og det har han gjort i meget lang tid, men man kan øve og træne den der levende forbindelse med universet. Og det er jo det, bønden er, at man kommer til sådan en levende, daglig samtale med universet. Så det er ligesom pointen med det levende univers. Man kan tale med det. Og hvordan, kan man så sige? Jeg har sådan nogle elever også, der siger, nå, hvordan er det lige rent præcis? Hvad mener du helt konkret? Kan du ikke gøre det noget mere konkret? Og det kan være rigtigt nok jo. Og Martinus siger så, at du, som er i himlen, er en ufejlbarlig adresse til det her levende univers. Så lytter universet, når I tænker midt om natten, eller når I går en tur og tænker, at du, som er i himlen, så lytter faktisk hele det levende univers til, hvad I siger. Og noget af det, man kan få med statsgaranti, med garanti altid, man kan jo ikke få alting af universet. Universet har sine egne planer. Det kan godt være, at jeg tænker, at jeg kan godt forbedre os nogle få steder. Og universet tænker måske, at der er nogle andre steder, vi skal tage fat, gamle dreng. Men man kan altid få det her, siger han. Man kan altid få kraft, inspiration og tålmodighed til at tage sin skæbne med godt humør. Ja, jeg vil vise den her til sidst for at slutte af med, hvad var så pointen, kan man sige. Og der er det sådan, at Charles Darwin, den store evolutionsbiolog, som kom med det der fantastiske billede på at finde ud af, hvordan hele alting udvikler sig. Alting er en stadig evolution i den fysiske verden. Der er sådan en enkelt sætning inden for det på engelsk, som hedder endless forms most beautiful. Endless forms most beautiful. Det ændrede mit liv at læse den sætning, fordi det illustrerer, og det skal jeg komme ind på, illustrerer essensen i hele Darwins enorme perspektiv og udviklingsteori. Og jeg tænker lidt, måske, at de første 9 ord her, tænker jeg måske, også kan ændre mit liv. Så kan jeg se, hvad det kan gøre ved jeres liv. Men jeg synes, der er en fantastisk inspirationskraft lige præcis i det der. Alt viser sig at være det fuldkommeneste i øjeblikket. Alt viser sig at være det fuldkommeneste i øjeblikket. Kan man skal ligesom tage noget af tyngden, og det kan være hårdt ved livet, alt det, man skal præstere. Jamen det er altid, det viser sig at være det fuldkommeneste. Det kan godt være, at vi ikke kan se det, fordi vi er kosmisk blinde. Og vi tror måske ikke på det. Jeg tror vel ikke rigtigt på det, men jeg håber. Og det viser sig så. Det synes jeg er en fantastisk, smuk tanke. Sådan. Men det var det øjeblik, der var. Så må I selv gå ud og prøve det. Så tak for øjeblikket, og tak for opmærksomheden.